Nå, hvordan har du det? Jeg har det godt. Ja, så. Ja. Er du sikker? Det er godt slip, det skal jeg kræftede med at sige dig noget, du! Nu gider det ikke høre lige hurtigt. Jeg stopper her og håber, vi må få en dejlig fest sammen alle sammen. Lad os så få noget at spise, ikke? Det er din kæreste. Welcome. Yeah. Nice to see you back. Nej, ham har du ikke mødt før. Det var nemlig. Excuse me. Tak noget. Det er ikke så godt, når man taber noget. Hold. Må jeg interessere for min barndomsven? Christian. Hvad var det, der skete? Så må vi jo have fat i det. Nej. Hvad siger du? Hvad? Det er lige så syg i hovedet som din far. Du skal sige noget om min familie, er du med? Mor, du er så forrødende. Hvad nu, hvis jeg rejste mig op i stedet for mig? Sat mig rundt dig.